Det er for alvor blevet forår herude i Hansted Skov. Skovbunden er dækket af hvide anemoner, og vi kan gå lidt ned og se på dem her. Fordi anemonerne, det er nogle af de blomster, hvor der rigtig er nogle historier i. Den hvide anemone her er nok den mest almindelige i hele landet. I Østjylland, der har vi også mange steder. Den gule anemone, som tit har to eller tre blomster, hvor den hvide anemone kun har én blomst. Se her. Den blå anemone findes rundt omkring, ikke kun ude i Vedersø, hvor jeg kommer fra, hvor Kaj Munk, han skrev sangen om den, men også her i Horsensområdet. Den er mere sjælden. Og anemonen, det er en af de blomster, der ligesom også godt kan lide at gå en tur i skoven. Den er bare ikke helt så hurtig, som vi er. Og hvis vi er lidt forsigtige, eller rettere uforsigtige, når vi plukker anemonerne, så kan vi se, hvordan de går deres skovtur. For ligesom de andre blomster her i skovbunden, så pakker anemonerne en madpakke, som står nede i skovbunden hele vinteren. Fordi lige snart det bliver forår, og solen begynder at skinne, så er det om for de små blomster at komme i vejret i en fart, før der kommer blade på træerne. Så derfor den her rod, den er pakket med sukkerstoffer. Det bliver suget ind, blomsten skyder i vejret, og bladene virker som solfanger, som pakker madpakken til næste år. Den er begyndt her som en lille hvid spids. Og den der lille spids, den kommer en centimeter længere ud, end roden var sidste år. Så næste år, der kommer anemonen op en centimeter længere fremme. Og i løbet af 100 år, så er den her lille anemone gået en meter ind gennem skoven. Så det er ikke verdens hurtigste skovtur. Nu er det sådan, når man pakker sådan en madpakke her, så er der nok nogen, der kommer og gerne vil stjæle den fra en. Der er mange dyr, der er sultne herude i skoven. Så anemonen har forsøgt at beskytte sig. Den har pakket rødderne med giftstof, som for os mennesker er utrolig generende. Det brænder i svælget, og til trods for det, så har den været brugt i folkemedicinen. For før i tiden, der var malaria rimelig udbredt i Danmark. Koldfeber kaldte man det. Og et af rådene mod malaria, det var, at man skulle spise de tre første anemoner, man fandt om foråret. Det har nok givet nogle af de samme symptomer som en rigtig malaria. Det har givet noget feber og noget opkastning. Og så har man ment, at med ondt skal ondt fordrives, og man beskyttede sig mod sygdommen ved at have symptomerne på sygdommen først. Vi kan ikke spise den. Der er nok ikke mange, der vil gøre det, når de bliver ætset ind i munden. Men rådyrene, de spiser den med stor fornøjelse. De lever meget af den i hårde vintre. Og hvis vi ser her bag ved mig, der er der sådan nogle huller i skovdækket rundt omkring i anemonedækket. Og det er simpelthen rådyrene, der har skrabt, spist rødderne. Og derfor så er det selvfølgelig smart, at anemonerne lige så langsomt vandrer ind og dækker de her huller igen. Så selvom man ikke kan se det, så hvis man lægger mærke til den her, jeg begraver den igen, når vi går her. Så næste år, så er den kommet lidt længere ind. Om 100 år, så har de alle anemonerne fået dækket det hul, rådyrene har lavet i løbet af vinteren.